Thomas. Tusind tak til Esther. Det næste, vi skal høre, det er Ejgil, som skal spille Paganini. Og jeg tror, altså nu har Paganini selvfølgelig skrevet meget forskellig musik, men det han er mest kendt for, det er sådan noget meget, meget virtuost violinmusik. Er vi derhenne? Kigger jeg lige over på læreren der. Det er vi. Så jeg tror, det bliver 100 km violin på tid, det her. Måske om det omkring. Eller traktortræk for violin, eller sådan noget, hvor man virkelig også viser, det her, det kan jeg bare. Yes. Værsgo, Ejgil.
Tusind